op lige mere. I dag har jeg faktisk planlagt en rimelig hård dag for den. Hvor først skal de igennem en søredning, hvor de kommer i et miljø, de ikke har været i før. Hvor de skal klare sig i store bølger og uvejr. Nej, det var lidt stressende situationer nogle gange ute der, men jeg synes alle håndterer det ganske bra. Så har jeg planlagt en røgdykkerøvelse, hvor de skal igennem en bygning med røgdykkerapparater. Og i den øvelse, der handler det om at kontrollere og beherske sig selv, ligesom det gør i en fodboldkamp. Og så samtidig samarbejde under nogle svære forhold, hvor de skal redde en dukke igennem et system. I forhold til den hårde træning, som vi normalvis ville have haft, så er det her selvfølgelig noget helt andet, men jo hårdt på en anden måde. Mere mentalt udfordrende. Det er ikke så meget mere bare at løbe frem og tilbage, sådan rent kondital og fysisk. Det handler mere om at samarbejde, det handler om at holde hovedet koldt. Og det kan man selvfølgelig også godt sige, at man skal i fodboldkampe. Så jeg synes helt sikkert, at alle har fået en stor oplevelse, og personligt selv har det været utrolig spændende. Den tredje øvelse, der skal de slukke en gasbrand, hvor de skal samarbejde i teams om at rykke frem til en meget kraftig gasbrand, og til sidst redde en kollega ud af branden. Og der er det en øvelse, hvor det er virkelig vigtigt, at de kan kommunikere og finde ud af, at man kan ikke gøre det alene. Hvis det ene hold ikke rykker rigtigt, eller støtter det andet, så kommer vi aldrig frem, og så lykkes det ikke. Og det er også noget, vi kan overføre direkte til fodbolden. Ja, det var anderledes. Det er ikke mange gasbrand, jeg havde været til at slukke på Amager før. Ej, det var fedt. Der skal virkelig teamwork til, og så var der nogen, der skulle ind og røre helt ind tæt på gassen, når vi havde fået helt styr på branden, så det var, jeg tror, det var grænseoverskridende for nogle af drengene. Det var fedt. Vi ved, at når det går godt, så er det der, vi skal være allermest skarpe. Så vi putter ind her midt i sæsonen, midt i vores forløb, at vi arbejder med nogle ting, mentale ting. Alle ved jo, at fodbold i den sidste er et mentalt spil, så her strammer vi op alle de steder, vi kan. Vi har også fået nogle nye spillere ind på holdet, og her har de en mulighed for at få skabt nogle dybere relationer. Fordi når man skal redde hinanden i en søredning, så kommer man lidt tættere på, end når det egentlig bare er den match, man kan i at spille fodbold.